Den her, den er kold. Jeg vil først og fremmest sige hej til alle de nye, som er kommet på min kanal her. Der er ikke kommet så meget endnu, men tak fordi I er der. Tak fordi I følger mig. Der kommer noget content snart. Jeg laver nogle længere videoer, hvor jeg er ude og prøve forskellige ting. Tak fordi I følger mig. Der kommer også til at være giveaway på YouTube, fordi at dem som følger mig skal da have en chance for at vinde noget. Nå, jeg prøver at gøre det lidt kort, fordi jeg vil gerne prøve at lave lidt mere her. Og vil gerne prøve at være lidt mere aktiv. Det kræver tid. Det er ikke det, jeg har så meget af, men jeg prøver stadig. Jeg skal ud og prøve nye steder, så der kommer nogle lidt længere videoer. Ja, bliv ved med at følge mig her. Jeg vil også gerne skrive, hvis I har nogle idéer eller sådan noget. I kan altid fange mig på Insta. Jeg er ikke så god til at svare på YouTube endnu, fordi jeg har ikke helt fundet fedusen, men det kommer. Trust me. Og så siger vi bare, at vi skal blive ved med at holde den kold, jo. Husk det. Og hvad elsker vi? Vi elsker enduro. Kebab. Ha' det godt derude. Og tak fordi I følger mig.